Velkommen til Studio Session med Break Even. Ja, der kommer rum på det her. Ja. Det er Morten. Han er dejlig. Det er fandme rock. Som Iron Maiden ville have lavet det bag 80'erne. Det er det. Og vores kammerat, Kian. Så vinker du, Kian. Gør det hele tiden. Han gør alt, hvad han gør. Han vinker det. Martin. Jeg har fået Sylvester. Hvad har Sylvester fået af stjerner? Han har fået fra koncerten på Jelling, og han har fået 5 ud af 6. Okay. Så kan I høre det, hva? Ligger du og knæpper med gitaren, Carsten? Oh, I'm feeling blue tonight. I'm feeling blue tonight. I want to fuck giraffes stronger than light. Jeg er ret så tilsløret lige nu. Det er mig, der er på Oasis. Første album. Og der er der inde i Noel Gallagher. Ja, Gallagher. Jeg har indspillet Oasis album nummer 1. Ja, det er. Ja, på Kødfløjt. Nu kommer Camilla. Det er Kians kæreste. Camilla! Jeg kommer. Kians kommende kone. Ja, hvornår skal I giftes? Ja. Ah, så yndigt. Det er så yndigt at følge sig ad. Prøv lige at se. Ja, så yndigt at følge sig ad. Så hold lige hinanden i hånden og giv hinanden ring på. Vil du? Ja, godt. I er gift. Det er så følsomt. Så er mine sønner. Du vil først omkøbe nu? Ja. Der er de der tids tråle på. Det er hen med lille tråle.